Denne video er sponsoreret og betalt af Mashup. Hvorfor skulle du absolut ringe lige nu? Hvad er der galt med lige nu? Jeg skulle til at drikke den vildeste læskedrik, og nu røg den ud af vinduet. Hvad? Ja, jeg havde en læskedrik i hånden, som jeg fik fra en meteor, der styrtede ned fra det ydre rum. Og nu kører jeg bil og fik et chok, da du ringede, så jeg tabte den ud af vinduet. Forstår du? Nej. Seriøst, du aner ikke, hvor god den læskedrik var, altså. Jamen, det er jeg vel ked af. Hvorfor var den så specielt? Lidt svært at forklare, når man ikke har smagt den, men altså... Den var helt fantastisk i smagen. Den har ikke så mange kalorier, der er ingen kunstige tilsætningsstoffer og... Mathias, jeg er nødt til at ringe tilbage! Passer jeg på dig. Jeg vil aldrig skændes fra dig igen. Endelig. Ah.
Yes! Ah!